sin mors lille dingse står i vejen for os. Så er det sket. Vi tværer ham ud. Har du briller eller fregner eller løfter du lidt? Så stik af, for ellers står du for skud. Og så får du en på sylten som en hilsen fra os. Er du fræk? Vi tværer ham ud. Men en gang imellem sker det, at man sidder for sig selv. Føler sig så underlig alene. For når dagen så er gået, og når tv er forbi, så savner man en ven at tale med. Han er bange, han er svag, han skal have det glade land. Så er det så.